Forslag til lov om anlæg af Lynetteholmen. Forhandlingen drejer sig første omgang om de stillede ændringsforslag. Ønsker nogen at udtale sig? Da det ikke er tilfældet, er forhandlingen om ændringsforslaget sluttet, og vi går til afstemningen. Der stemmes om ændringsforslag nummer 1 af hr. Rasmus Vestergaard Madsen, Enhedslisten, og hr. Torsten Gejl, Alternativ, og der kan stemmes. Afstemningen slutter. 19 for, 75 imod, ingen hverken for eller imod. Det er forkastet. Herefter ændringsforslag nummer 2 af Rasmus Vestergaard Madsen, Enhedslisten og Torsten Gejl, Alternativ, bortfaldet. Hvis ikke afstemningen begæres, betragter jeg ændringsforslag nummer 3 og 4 af transportministeren som vedtaget. Det er vedtaget. Og så drejer det sig om forslag som helhed, og her ved jeg, at Torsten Gejl har bedt om ordet. Værsgo, hr. Torsten Gejl. Tak, formand. Jeg er glad for, at det ikke er mig, der om lidt trykker på den grønne knap til at trække Danmarks historiens største anlægsprojekt ned over hovedet på københavnerne og på Danmark. Og på Sverige. Og på Østersjællandene. Og på marsvinene. Og på sælerne. Og på fuglene. Og på fiskene. Hvorfor venter man dog ikke med at vedtage det her, indtil det er drøftet ordentligt med københavnerne, med danskerne? Altså, hvis Lynetteholm-projektet er så godt, hvorfor tager man så ikke drøftelsen? Så skal det jo nok blive vedtaget. Vi har haft en proces, der synes lang, her på Christiansborg. Vi har haft 5 samråd, hvor Alternativet er med til at indkalde til de 4. Vi har haft 3 tekniske gennemgange, en eksperthøring, 2 behandlinger i salen. Men i forhold til projektets størrelse, hvor man alt i alt vil bruge 80 milliarder på at hælde 80 millioner ton jord i Øresund, bygge en halvø, bygge en by med tilhørende infrastruktur, metro, ringvej, flytte Lynetteholms rensningsanlæg, det koster 12 milliarder, så har det jo bare været til kund, så har det bare været et øjeblik. Vi synes, processen har været alt for kort, og vi synes, der er alt for mange ubesvarede spørgsmål. Østersjællandene holder møde i dag, så vidt jeg orienteret, er stærkt bekymret over høringen til det her. Svenskerne er, så vidt jeg er informeret, skeptisk i forhold til at vedtage det her, før der har været større miljøkonsekvensundersøgelser i forhold til klapning, altså det, man hælder så meget forurenet jord af nede i Køge Bugt, med mulighed for, at sedimenterne kan brede sig til svensk farvand. De er også bekymret over, at de ikke synes, det er afklaret med hensyn til saltgennemstrømningen, hvor regeringen har sendt oplysninger til Østersjællandene om, at det reducerer saltgennemstrømningen i Øresund med 0,25%. De udregninger er så beskyldt af en PhD, Morten Holmegaard, oceanolog, i at være stærkt fejlbehæftet. Det kunne man også godt have fået en tredjepartsvurdering af. I går opstod der tvivl om badevandskvaliteten, fordi man er nødt til at forlænge de ledninger, der udleder spildevand, før man starter med at bygge selve anlægget. Ellers risikerer man kompromittering af badevandskvaliteten i Københavns Havn. Der er hundredvis af ubesvarede spørgsmål, så når man trykker på knappen, så siger man ja til et projekt, som kompromitterer natur, klima og miljø. Og det er man jo i sin gode ret til rent politisk. Der er også fordele ved Lynetteholmen. Det er selvfølgelig klart. Og det kan man jo godt vurdere rent politisk. Men man siger også ja til, at københavnerne og danskerne ikke får den tid, de har brug for til at drøfte det her ordentligt. Det er Danmarks historiens største anlægsprojekt. Så når man om lidt trykker ja til en halvø, så kan det godt være, at man får den. Det får vi se. Men jeg tror også, man får en tsunami af protester, der er ved at rejse sig. Fordi at det er almindeligt nu om dage, at man hører de mennesker, der bor i den by, når man laver projekter, der er så utrolig store og betyder så utrolig meget for de menneskers fremtid, der bor i den by. Tak, formand. Tak til hr. Torsten Gejl. Der er en kort bemærkning til hr. Ole Birk Olesen. Ja, jeg bor jo modsat hr. Torsten Gejl i København.
Jeg går op i Københavns fremtid som beboer i København, og jeg er tilhænger af projektet. Jeg vil gerne have, at der også er boliger til mine børn, når de skal flytte hjemmefra. Og de problemer får vi, hvis vi ikke skaber nye byområder i København. Det, jeg egentlig gerne vil vide, det er, fordi hr. Torsten Gejl siger altid, at det er imod københavnernes ønske, det her. Vi har jo heldigvis snart kommunalvalg. Så hvad er forventningerne til Alternativets valgresultat? 20, 30, 40%, fordi københavnerne virkelig ikke vil have Lynetteholmen, og Alternativet stiller sig til rådighed med det synspunkt. Hvor højt skal vi gå i tilslutningen til Alternativet, som følger af, at københavnerne gerne vil sende et signal om, at de ikke vil have Lynetteholmen? Hvorfor? Jeg siger ikke, at københavnerne ikke vil have Lynetteholmen. Det har man, tror jeg ikke, man kan finde noget sted, jeg har sagt. Jeg har sagt, at københavnerne har ret til at vurdere og drøfte Danmarks historiens største anlægsprojekt, der skal anlægges i Øresund. Hr. Ole Birk Olesen. Hr. Torsten Gejl har lige sagt, at Lynetteholmen bliver trukket ned over hovedet på københavnerne og København. Altså, som om, at København og københavnerne er imod Lynetteholmen. Og det er en fast del af hr. Torsten Gejls fraser, som benyttes imod Lynetteholm hele tiden, at det hævdes, at københavnerne skulle være imod det. Det kan jeg ikke se. Det tror jeg ikke på. Men hvis det var sandt, så står Alternativet jo til et forrygende godt valg. Og jeg vil bare høre, om hr. Torsten Gejl regner med 20, 30 eller 40% ved kommunalvalget til Alternativet. Hvorfor? Uanset hvor mange gange hr. Ole Birk Olesen gentager det, bliver det ikke sandt. Jeg står ikke og siger, at københavnerne er imod Lynetteholm. Jeg siger, at det bliver trukket ned over hovedet på dem, fordi de ikke får lejlighed til at drøfte projektet og vurdere projektet. Vi har haft en kort høringsperiode gennem coronakrisen. Det vil sige, at der har ikke været tid til at drøfte her med københavnerne. Så vidt jeg orienteret har der været et offentligt møde, altså et møde, hvor offentligheden kunne komme og drøfte her. Det synes jeg ikke er meget i forhold til, at det er Danmarks historiens største anlægsprojekt. Nu kan jeg se, at jeg har Søren Pape Poulsen, der har trykket sig ind. Det kan vist ikke passe. Jeg ser ikke her Søren Pape Poulsen. Det tror jeg. Ønsker du ordet? Ja. Rasmus Jarlov, værsgo. Ja, så er jeg jo sørme også stemt forkert, men jeg tror, at vi ville have stemt det samme, så det må vi lige få rettet. Det jeg bare vil sige, det er, at der har været folketingsvalg efter, at Lynetteholmen blev lanceret som projekt. Det var blandt andet mig, der var med til at lancere det i foråret 2019. Og der var en ret stor offentlig debat også på det tidspunkt. Så sådan at sige, at det overhovedet ikke har været debatteret i offentligheden, det synes jeg ikke er korrekt. Tusind gang. Det er en fair holdning. Så kan man så vurdere, om det har været debatteret nok i forhold til, hvor stort det er blevet. Om det, at der har været coronakrise, har betydet, at man ikke har debatteret det så meget, som man ville have gjort. Så det er jo ikke sådan, det slet ikke er blevet debatteret. Det vil sige, at det har slet ikke været nok. Det er jo først nu, svenskerne begynder at reagere. Det er jo først nu, Østersjællandene begynder at reagere. Det er jo først nu, vi finder ud af, at det muligvis har implikationer for badekvaliteten, vandskvaliteten i København. Hvorfor dog ikke lade det få noget tid så, hvis det er så godt? Fordi så ville det jo blive vedtaget. Så det egentlig, det jeg opponerer imod, er, at i forhold til størrelsen, synes jeg ikke, drøftelsen har været grundig nok. Tak for det. Og så er det her Thomas Jensen. Ja, tak, og tak til ordføreren. Det undrer mig lidt, altså det her med, at det slet ikke har været ude i høring eller noget, nærmest kan forstå på ordføreren. Der er kommet 900 høringssvar. Vi har i Folketingets Transportudvalg haft en meget grundig gennemgang af lovforslaget. Vi har haft eksperthøringer, vi har haft masser af samråd, vi har haft tekniske gennemgange, vi har faktisk haft tre tekniske gennemgange, og på de tekniske gennemgange, der har vi faktisk også fået undermineret nogle af de argumenter, som ordføreren fremfører. Vandkvaliteten i Københavns Havn, vandkvaliteten i Øresund, vi har haft teknikere inde og fortælle om, hvordan at man har vurderet de her, og det er simpelthen ikke sandt, hvad ordføreren siger, at vandkvaliteten i Øresund vil blive forringet. Der har været brugt store tekniske modeller, hvor man har redegjort for, hvordan vand kommer ind Helsingør og Helsingborg, og hvordan det kommer ind fra Østersøen. Og alligevel så bliver ordføreren ved med at postulere, at det her det er simpelthen en katastrofe for verdenshavene. Og det kan jeg simpelthen ikke genkende fra den udvalgsbehandling, vi har haft. Så prøv at redegøre for det, DHI har, eller DH har fortalt os i udvalgsbehandlingen, fordi det vil underminere ordførerens argumenter. Hun begynder at bruge argumenter og lægge mig i munden, at jeg synes, at det er en katastrofe for verdenshavene. Så tyder det på, at man har en dårlig sag.
Det, jeg snakker om, det er videnskabsfolk, som står op imod det her. Det er en oceanolog, PhD, som siger, at de beregninger, som siger, at der kun reduceres en fjerdedel af salt gennem strømningen i Øresund, er stærkt fejlbehæftet. Det er professor Ellen Margrethe Basse. Det er professor Peter Pag. Altså, det er jo ikke mig, der står og postulerer, som ordføreren siger. Jeg refererer jo til videnskabsfolk, og jeg ved da også godt, at noget af det har regeringen redegjort for. Og det har jeg super meget respekt for. Vi er bare langt fra at være i mål. Og så til sidst, hvem er det, vi mangler i den her debat? Det er jo københavnerne. Er det virkelig politikere og fagfolk, der har det eneste ord i vores hovedstad, hvor der bor så mange mennesker? Normalt, når man laver store byudvidelsesprojekter, byudviklingsprojekter, så involverer man jo befolkningen. Tak. Thomas Jensen, værsgo. Jamen, jeg vil bare anholde, at nu bliver Ellen Margrethe Basse igen fremført. Den kritik, Ellen Margrethe Basse er kommet med, den har vi bedt kammeradvokaten om at forholde sig til, om det her det vil være i strid med EU-lovgivningen. Og det, siger kammeradvokaten, det er det ikke. Vi har fået miljøvurderet det konkrete projekt, der handler om at stormflodssikre København og sikre, at der er et sted til deponi af overskudsjord for Københavnsområdet. Og det er kammeradvokatens klare anbefaling, at det, eller vurdering, at det er EU-lovmedholdeligt. Så igen står ordføreren og fremfører en gammel kritik, som er blevet tilbagevist. Tak for det. Så er det ordføreren. Værsgo. Ja, af kammeradvokaten. Men kammeradvokaten så er det, så er det juridiske. Og kammeradvokaten siger jo også, at han ikke vurderer det miljømæssige. Det kan han jo ikke. Så, og kammeradvokaten har jo også tabt sager. Altså kammeradvokaten er jo ikke Gud. Det er en reel vurdering, og jeg forstår godt, at regeringen tør læne sig op af den. Jeg tror bare, det vil vise sig i løbet af efteråret, at de sidste ord på ingen måde har sagt den her sag. Så er det fru Susanne Zimmer. Ja, tak. Og tak til ordføreren for at tage fat i den her meget problematiske situation, vi har. Jeg vil gerne høre, i forhold til også det tidligere lige har sagt, omkring juraprofessor Ellen Margrethe Basse, som kommer ved en ret voldsom kritik af kammeradvokaten. Er ordføreren tilfreds med den tilbagevisning, der er af den kritik? Det er klart. Det er klart. For eksempel, hvis vi tager marsvinene, som vil få ødelagt deres hørelse, hvis de kommer ind for en bestemt afstand af den her pilotering, så siger man bare, jamen de svømmer bare væk. Og det er min opfattelse, at man må ikke udsætte dyr, der er beskyttet under Natura 2000-kategorien, for støjindtryk, der kan ødelægge deres hørelse, uanset. Og det er der, jeg synes, at der står en diskussion, vi ikke er færdige med. Susanne Zimmer. Ja, tak. Og nu siger ordføreren flere gange, at det er de opfattelsen, at man ikke må ødelægge eller forringe kvaliteten i Natur 2000-området. Jeg mener faktisk ikke, at det er objektivt, at det må man ikke. Og vil ordføreren komme med måske flere eksempler på, at det her det sandsynligvis forringer kvaliteten i Natur 2000-området? Ordfører? Altså, det som jeg opfatter Ellen Margrethe Basse angriber, det er både implikationen i forhold til sedimenter på ålegræsbælter. Der er mange, der har været fremme og været meget bekymret for torsken i Østersøen. Og så er det som sagt høreskader, f.eks. hos marsvin. Vi siger tak til ordføreren. Der er ikke flere korte bemærkninger. Torsten, vi skal lige have gjort rent. Så er det Rasmus Vestergaard Madsen, Enhedslisten. Værsgo. Det er blevet kaldt et kinderæg, Lynetteholm, som både kan løse problemerne med stormflodssikring, skaffe penge til en havnetunnel og en ny metro, kan også skabe 35.000 nye boliger og lige så mange arbejdspladser. Men jeg synes mere og mere tyder på, at det ikke er et kinderæg, men et rådent æg bag en tynd skal. Og selvom der jo står i både principaftalen om Lynetteholm og i bemærkningerne til L220, at halvøen skal bruges til byudvikling, ja, så fastholder transportministeren fortsat, at Lynetteholm blot er et jorddeponi. Men kære Folketing og alle, der lytter med derude, det er jo kejserens nye klæder. For der er jo ingen, absolut ingen i det her land, der tror på,
at Lynetteholm blot skal være et jorddeponi midt i Københavns havn. Det gør heller ikke en række af landets førende eksperter i miljøvurderinger, som jo i skarpe vendinger har kritiseret processen omkring L-220. Og de gør det sådan set stadig, og der kommer flere til. Så sent som i dag er også professor i havmiljø Stig Margager og professor Jakob Carstensen blevet tilføjet til listen over folk, der er dybt bekymrede. Men det blev blandt andet også sagt meget klart under eksperthøringen i transportudvalget den 21. juni, hvor professor i miljøret Ellen Margrethe Basse udtalte, at processen omkring Lynetteholm er mangelfuld, da der i miljøvurderingen ikke er medtaget meget væsentlige aspekter af påvirkningen på habitatområder i Øresund. Og at det er professorens klare vurdering, at det er som om, at det, man er ved at vedtage, højst sandsynligt er ulovligt. Professor i miljøret Peter Pag udtalte til den samme eksperthøring, at den helt naturlige konsekvens, der er ved at bygge Lynetteholm, altså at rensningsanlægget Lynetten skal flyttes for omkring 15 milliarder kroner, ja, det er slet ikke en del af VVM-redegørelsen, og det er, til citat, et klassisk eksempel på salamimetoden. De peger altså begge på, at det, fulde miljømæssige konsekvenser ikke er ordentligt belyst, og er i strid med Danmarks EU-forpligtelser. En så skarp kritik burde bekymre et hvert folketingsmedlem her i salen. Transportministeren havde i går møde med den svenske miljøminister, og til trods for jo, at transportministeren gentagne gange har forsøgt at berolige vores svenske naboer, ja, så må vi jo bare konstatere, at den svenske regering stadig ikke er betrygget i, at Lynetteholm ikke vil få fatale konsekvenser for havmiljøet i Øresund og saltvandsindstrømningen til Østersøen. Og den svenske miljøminister er i den forbindelse kommet med en ret klar besked til os i det danske Folketing, at man fra den svenske regerings side opfordrer til, at Folketinget ikke vedtager L-220, før de fulde miljøkonsekvenser er fuldt belyst. Er det virkelig den måde, vi i Danmark mener, at man er gode naboer? At man overhører bekymringer, som kan få konsekvenser langt ud over landets grænser, og bare trumler en lov igennem, som ja, kan have konsekvenser, sådan set jo både i Polen og i Finland og Estland og de andre lande. Hvorfor ikke gøre, som da man byggede Øresundsbroen og Storebæltsbroen? Dengang blev der nedsat et internationalt ekspertpanel, som skulle sikre, at der ikke skete en negativ påvirkning af saltvandsindstrømningen og det skrøbelige økosystem i Østersøen. Det har jeg gentagne gange opfordret transportministeren til, og jeg vil gerne gøre det igen i dag. Mens vi nu også netop nu sidder her i salen, har man møde om Lynetteholm på højeste niveau i Helcom-samarbejdet. Helcom-samarbejdet er skabt for at udvikle et sundt havmiljø i Østersøen. Og der virker det altså også helt vanvittigt, at Folketinget nu er ved at stemme lov igennem, uden først at have hørt de andre landes bekymringer. Endnu et eksempel i rækken på, hvor forhastet jeg synes, den her proces er. Vi står i dag med et af Danmarks allerstørste anlægsprojekter gennem tiden, men vi står samtidig med en proces, som ikke afspejler vigtigheden af det enorme projekt. Vigtighed, ja, ikke fordi det ikke er nødvendigt, fordi det er et nødvendigt og afgørende projekt. Nej, vigtighed, fordi vi taler om et projekt, som kan have enorme konsekvenser for naturen, miljøet og mennesker i både Danmark og vores nabolande. Konsekvenser, som der fortsat ikke er ordentligt redegjort for. Vi står med en proces, som er forceret og presset igennem, og som jeg jo kan forstå på transportministeren skyldes, at der er tale om klimasikring, som skal etableres, inden København bliver oversvømmet. Og med al respekt for det, fordi vi skal selvfølgelig klimasikre vores hovedstad, så betyder et halvt år mere nok ikke så meget, hvis vi kan sørge for at få en ordentlig proces med grundige undersøgelser og en reel demokratisk inddragelse, hvor københavnerne og vores nabolande kan blive hørt. Denne forcerede proces er efter vores opfattelse i Enhedslisten et klokkeklart udtryk for en dårlig demokratisk tilgang til lovbehandling.
Hvilket jo så også understreges af, at klageadgangen med det her lovforslag fratages netop de borgere og organisationer, som ikke mener, det er foregået på en ordentlig måde. Derudover vil jeg tilføje, at Enhedslisten har stillet et ændringsforslag efter ønske fra sejlerne ude på Margretheholm, som skulle sikre en bedre løsning for sejlads ind og ud af Lynetteløbet. Løsningen, som der jo ellers oprindeligt er foreslået i lovforslaget, er en klapbro, som vil betyde meget begrænsede muligheder for sejlerne. Og derfor har vi i stedet peget på en akvaduktløsning, som vil give en både bedre trafikafvikling for bilerne og bådene. Med de ord stemmer Enhedslisten nej til det her lovforslag, og vi mener fortsat, at den her proces har været alt for forhastet. Her er en kort bemærkning til hr. Susanne Zimmer. Ja, tak, og tak til ordføreren for særdeles mange fornuftige argumenter for, at det her det ikke er et godt projekt. Men ordføreren ikke, at det er et problem, at Miljøministeriets argumenter for, altså problemstillinger, der bliver rejst i Miljøministeriet, ikke bliver taget mere alvorligt, og at man har den der silotænkning, så at det bliver ligesom underordnet i forhold til Transportministeriet. Ordfører? Jo, det har jo været en prioritering, at det er Transportministeriet, som skulle stå for hele det forarbejdende arbejde. Jeg synes til gengæld, det er dybt bekymrende, at der jo er en lang række og jo voksende række af meget, meget kloge folk i det her land, som jo er mere og mere bekymret for, hvad konsekvenserne kan være for havmiljøet, og om vi er på kant med vores EU-forpligtelser. Jeg synes, at vi skulle se som Folketing og en ordentlig proces at få en second opinion på, er vi egentlig i strid med noget her, og at vi med syvtommer søm er sikre på, at vi ikke forværrer den situation, der er i Østersøen. Susanne Zimmer? Ja, jeg kan bare dele den bekymring, som jeg synes ligger mellem linjerne, i forhold til at få lavet den her demokratisk proces. Er det på grund af kystsikring, at man trækker det ud, eller er det fordi, man ikke vil lytte til alle de argumenter, der kommer imod, og til alle de folk, der står og demonstrerer rundt omkring imod det? Ordfører? Det er ikke nødvendigt, som jeg er den rigtige til at svare på, men jeg synes, vi skulle lave en ordentlig proces. Jeg synes, vi skulle vente til den høringsperiode, som jo netop nu er i gang omkring klimasikringen af København og bliver færdig den 16. juni, at vi faktisk får leveret de resultater derfra, inden man foretager nogle forhastede beslutninger. Så er det hr. Thomas Jensen, Socialdemokratiet. Ja, tak. Jeg kan høre, at Enhedslistens ordfører fortsætter med det her procesfokus. Proces. Jeg vil bare sige, at det her det er de lovforslag, jeg har været med til at føre igennem et udvalg her i Folketinget, som har været mest grundigt behandlet med eksperthøringer, samråd, tekniske gennemgange og næsten 200 spørgsmål til transportministeren, som er blevet besvaret til ordførerne. Så procesmæssigt er det fuldstændig gennemarbejdet. Jeg vil så stille spørgsmål til det der ændringsforslag, som Enhedslisten har stillet sammen med Alternativet, som vi lige har stemt ned i øvrigt. Er det ikke korrekt, hvis at nu at det ændringsforslag var blevet vedtaget, så havde det været i strid med VVM-reglerne? Ordfører? Det kan undre mig, at det ikke har været en af overvejelserne i en del af VVM-processen, men det er rigtigt, at hvis man har vedtaget det ændringsforslag, vi stillede, eller som vi stemte om lige før, jo, så ville det, som det lå lige der, være i strid med VVM-processen. Hr. Thomas Jensen. Tak. Jamen, det var dejligt at få bekræftet, at Alternativet og Enhedslisten, de går så langt, så de vil have os til her i Folketinget og overskride de VVM-regler, som vi har gjort rigtig meget for at overholde i behandlingen af det her lovforslag. Men heldigvis blev ændringsforslaget ikke vedtaget, og derfor holder vi os inden for de regler, og det her det skal også nok klare frisagen, når det kommer til, hvis det kommer til EU. Tak. Det ville jo i den sammenhæng, hvis det var blevet vedtaget, være rigtig fornuftigt at lave en ekstra VVM-undersøgelse, lige så vel som der jo vel højst sandsynligt også vil blive nødvendigt omkring de ændringer af spildevandsudledningsrør, som jo så nu med lovforslaget ikke bliver flyttet. Tak til ordføreren. Der er ikke flere kort bemærkninger. Jeg skal høre, om der er flere, der ønsker ordet. Da det ikke er tilfældet, så går vi til afstemning, og der stemmes om lovforslagets endelige vedtagelse, og der kan stemmes. Afstemningen slutter.
85 for 12 imod, ingen hverken for eller imod. Lovforslaget er vedtaget og bliver sendt til statsministeren.